En smart miljøstation, det er et sted, hvor du kan aflevere alt dit daglige affald, og når man så har afleveret det i overfladen, så falder det simpelthen ned under jorden og bliver opbevaret dernede, indtil det bliver tømt. Og det betyder, at du har en meget, meget stor volumen, op til 40 kubikmeter i den her sådan smart miljøstation, så du kan sortere alt det daglige affald. Du kan igennem ved, at du får så store mængder indsamlet, så kan du få færre transport. Så op til 25% behøver man kun at tømme. Det vil sige, at du fjerner faktisk 75% af transporten ind til. Og så det, man sorterer, det bliver faktisk også meget bedre. Kvaliteten af det, man sorterer, er meget højt. Fortæl mig, hvad er Miljøpunkt Nørrebro? Miljøpunkt Nørrebro, det er en organisation, som har været på Nørrebro i 14 år, som arbejder med at lave bottom-up-projekter, altså projekter, som står meget tæt på borgerne og de ønsker, som borgerne har. Det er Nørrebro Miljøpunkt, der har udviklet konceptet omkring de her nedgravede beholdere. Vi startede allerede for 15 år siden med noget, der hed den talende miljøstation, og så er den udviklet sig, og nu er det så nummer 2, der står her.